Ja, hej. Jeg vil gerne lave en lille video til mine salgsannonce her, og det er den 23.07.2012. Vi kan lige starte med at tænde elektronikken her. Denne controller medfølger ikke. Men, så har vi nogle stik hernede, der lige skal samles. FD-stik. Sådan. Nu kan se der. Fungerer fint der. Og med at dreje. Her. Fungerer også fint. Nu vil jeg lige tage karossen på. Sådan. Her og her. Så kan vi lige starte her. Skal vi lige have fat i trækstregen herinde. Og så går her. Der er meget kompression på den her motor, og når jeg skal gøre det med en hånd. Jeg bliver lige nødt til at lægge kameraet.